Se det, jeg donerede mad, mens du var in-game. Ja, der. Så er det simpelthen offlit, som I kan se på titlen. Det lyder seriøst, som om man siger, at det her det er outfits. Så er det simpelthen offlit, som I kan se på titlen, så skal jeg lave... Spillefilm! Oh ja, det har simpelthen været en hemmelighed i et år nu, at jeg skal lave spillefilm. Men nu er det offlit. Vi laver spillefilm. Team Albert, den handler om mig. Det er en fiktiv film. Det er en spillefilm. Den kommer rundt i alle landets biografer. Og hvornår den her premiere regner? 4. oktober! 4. oktober, mand! Altså... Albert laver en spillefilm. Altså de fleste der sådan laver en film om sig selv, det er jo mere sådan en altså det er jo mere hvad fanden hedder det? Der er ikke nogen der laver en film om sig selv. Det er mere så er det mere sådan en selvbiografi eller sådan noget eller en selv eller sådan en portræt af en jo. Skudt spillefilm endnu. Vi skal skyde den over hele sommeren. Det bliver mega mega crazy. Jeg glæder mig mega meget. Vi kan lige vise de spillere vi har med i spillefilmen. Vi har Markus der spiller min bedste ven i Team Albert. Og det kan godt være I kender Markus fra nogle andre film. Han har også været med i Clown the Movie, så vi fik ham lige herover. Og så har vi Laura, god gamle Laura der spiller min bedste veninde i filmen, og hun er bare mega sød. Og så har vi min kæreste i virkeligheden og min fløjt i film. Åh, slap af, Albert, slap af. Nå, der er sgu lidt ved at lave Ulla-sang og sådan noget. Nå, Albert, nå. Ved hvad det er? Ja, Albert, hvis du ser med, jeg giver dig gerne et håndtryk en dag. Det er det fandme, det er godkendt. Det der, det er længe godkendt. Jeg er fan. Filmen, er det rigtigt, vi er kærester? Er vi blevet kærester? Det er vi vel. Det kan vi lige så godt sige nu. Så der er gang i den. Ja, dens mand. Jeg skal så også gå i gang med at synge om gamle damer, der ruller mine kugler hver dag. Altså, man kan se, det ligesom betaler sig, ikke? Vi har sexakt. Alle har bare siddet og mimet på Albert, og så får han sådan noget der, altså. Det er sgu en god trøstepræmie, efter man er blevet mimet så meget på. Hvor vi er lige nu, vi er i Cannes Filmfestival, hvor vi simpelthen er hernede i Frankrig. Lancerer filmen, har det mega godt. Vi har den dejligste instruktør, Frederik. Hej med jer. Frederik, han har også lavet mange film før, og han turde godt at sige ja til det her projekt. Hvorfor, Frederik? Fordi der var den fede vibe. Du kunne mærke det? Jeg kunne mærke det. Helt ned i ballerne. Ja. Jeg har fire ballerne. Så har vi jo simpelthen den gode gamle Regner, som der simpelthen... Den hat, den højde, den stemme, de damer. Åh, perfekt, mand. Åh, jeg undskylder, Anna. Regner, han greb fat i mig sidste år og spurgte, Albert, vil du lave film? Og jeg sagde, ja. Ved du hvorfor? Hvorfor? Fordi jeg vil lave en ny Anja Victor. Så enkelt er det. Tror du, det bliver en ny Anja Victor? Den skal lave over 500.000, ellers får du tæsk. Og det gør vi. Regner, han har lavet Anja Victor, han har lavet Krummerne, han har lavet Everything, Hvidstensgruppen, og nu er det simpelthen Team Albert. Hvidstensgruppen også. Holy moly. Det var fandme god. Vi glæder os super meget, og vi har smidt en masse penge i det her projekt her. Vi? Ja, jeg har da også smidt nogle penge, Regner. Vi egentlig burde vi takke det danske filminstitut. Åh, det er rigtigt. Og TV2 yes. For at sige ja til at vi laver en film med os. Og den her film, den kommer simpelthen ud rundt omkring i alle biografer i hele landet. Og vi har kæmpe premiere, og det bliver kæmpe stort. Prøv at høre, vi vil bare sige, at nu skal... Jeg ved, om det bliver lige så big en failure, ligesom dengang KSI han lavede sin film. Fordi jeg tror, at dengang KSI han lavede sin film, det endte med at blive den mest piratkopierede film nogen freaking sinde. Eller noget i den stil, men jeg tror, det var den mest piratkopierede film det år, eller sådan noget, den blev lavet. Den blev sygt piratkopieret, han sad bare og græd på Twitter over det. Så var det også lidt komisk, at han så selv havde cracket Sony Vegas på et tweet, han så senere lavede op, så det var sådan lidt. Nu skal vi lave spillefilm, og det skal vi. Så kom bare. Tak, så går I bare. Okay. Over og køb nogle drinks. Du er færdig med os nu, Alma. Jeg er færdig med jer. Tak fordi jeg måtte låne jer. Op og hygge på hotellet. Hvis I ikke fanger det ordentligt, så skal jeg lave spillefilm. Og prøv her, jeg vil bare sige... Nå alligevel. Ja. Tusind tak. Jeg vil gerne sige tak til Regner. Jeg vil gerne sige tak to everybody. My mama. It was mama's day yesterday. Mors dag i går. Vi skal lave spillefilm, og det bliver crazy. Det her, det bliver et nyt kapitel for mig. I ved, hvor lang tid jeg gerne vil lave skuespil og film og sådan noget der. Så det er så crazy, at vi får lov til at gøre det. Og det kommer ud i hele Danmark. Alle biografer. Det er det største, jeg nogensinde har lavet det her. Og det bliver så crazy. Så jeg håber, I vil tage rigtig godt imod det. Vi skal til at skyde her i sommerferien, og jeg glæder mig som bare fanden. Så det er simpelthen Team Albert, der siger tak herfra. Vi filmer også en vlog hernede fra Cannes, så den skal jeg også glæde til. Men vi vil bare sige, at Team Albert film. Ved du hvad? Jeg har to krav til, hvis jeg skal se Albert Dylans film. Så går jeg frivilligt ind og køber billetter. Et, hvis det er det sådan en halv musical, hvor han også synger og danser i den, ikke også? Fucking fan allerede. To, hvis han synger Ulla i den. Så er jeg allerede pre-ordered billet, mand. Det er helt sikkert, mand. Så gå ind på kino.dk allerede nu, mand. Jeg skal fandme ind og se den. Hvis der er en synger Ulla i den, og hvis han danser i den. Jeg er fandme fan, mand.